Nu skal det være sjovt. Jeg har lidt gammel legetøj, og jeg har noget søm og skruer, og så har jeg en lille kontaktlim og en limpistol. Og med det vil jeg prøve at se, om jeg kan sætte lidt kreative tanker i gang, og jeg vil peppe den her lampe lidt op. Prøv at se. En god idé lige at putte de helt glatte og blanke overflader lidt ro med sandpapir, så bider limen meget bedre. Jesus. Sådan. Den kunne for så vidt godt være færdig sådan der, men det er måske lige lovlig rodet. Det gode trick er at give den en ens farve, så smelter det hele sammen. Og sådan her er lampen altså endt med at se ud, når den er hvid. Jeg kunne også sige, at den bare er grundet, og nu kunne jeg så male den pink, eller jeg kunne male den sort. Det bedste ved sådan et projekt her, det er, at du bestemmer fuldstændig selv, hvordan den skal se ud.